Velkommen til CBS og eCampus, intranettet for alle CBS-studerende. Det er vigtigt, at du føler dig hjemme, da det er her, du vil modtage mange vigtige informationer gennem hele din studietid. Det er dit ansvar løbende at holde dig opdateret via eCampus. Lige nu er det vigtigste for dig, at du finder relevant information specifikt for dit eget studium. Det vigtigste for dig på nuværende tidspunkt er introforløbet, dit kommende skema, din studieordning, som er det juridiske grundlag for dit studium, blandt andet eksamener, og studieguiden, som er en guide til dit liv som studerende på CBS. Derudover er eCampus det sted, hvor du i løbet af din studietid vil kunne finde deadlines, blanketter, dine karakterer og kontaktoplysninger til studiesekretariaterne og studievejledningen. Husk, at det er dit eget ansvar, at du følger med på eCampus. Du kan gå glip af vigtige informationer, og det kan få kedelige konsekvenser for dig. Vi vil opfordre dig til at gå på opdagelse i eCampus. Udover studiespecifik information, kan du også finde informationer om de digitale platforme og værktøjer, som du skal forholde dig til, blandt andet e-learningsportalen Learn og din studentermail. Du kan også finde informationer om de mange organisationer, arrangementer og faciliteter, som er tilgængelige for dig som studerende på CBS. Velkommen til eCampus. Dit ansvar.